Hej alle sammen. Velkommen til denne video. I dag skal vi sidde og spille noget Fortnite Free for All. Så det er hvad vi skal gøre i dag. Men skal jeg lige lave en combo her. Jeg tænker en glider, der finder vi lige en lækker en. Og ja, jeg tager Swole Sailor. Kender den ikke, men why not? Hvad er for nogle styles? Nu jeg har ikke unlukket den i rød. Ja, nå. Skal vi komme ind i game, eller hvad? Nå, så er vi klar, eller hvad? Til at fuldstændig krakelere alle. Jeg er derude. Er I klar til at se nogle fucking små bomber blive klippet? Okay, jeg ved ikke engang, om de er så lort, men ja, yeah. Let's just find out. Velkommen på Moja. Kom nu lidt. Så er vi inde. Shit, jeg lægger. Ej. Og bare du jeg spiller lige hurtigt med en ven. Jeg tror jeg dræbte ham der købte dobbelt damage. Men bare lige, I kan ikke høre min ven. Fuck, jeg havde ikke shotgun i hånden. Og lort, det skal reload. Fucking reload. Ja, sådan er det også lidt med mig. Eller, var lige, I kan ikke helt høre noget. I kan kun høre mig. Tøjt set kan man jo også sige, hvad er vigtigst? Høre mit spil eller høre mig? Ja, eller noget så ligeglad med mig, ikke? Alle vil bare gerne høre spillet. Full box, 180, that's 200. I må da meget gerne sige, hvis vi ser noget speedrun til en bestemt rank. Bare lige min normale rank. Det er nok sådan cirkus max elite, tror jeg. Shit, jeg er blevet lige skidt på det. Box. Tør du virkelig at fight mig igen? Jeg bliver fuldstændig krakeleret lige nu. Jeg teamer ikke med nogen. Sagde den der lille lost Timmy. Ikke særlig mange. Nej, han var et liv. Fuck, jeg lort. Nå, jamen, vi rammer guld 2. Vi lige kommer op i gold 2. Tænker, hvad går vi efter? For jeg tænker bare 20 bomb. 20. Nej, 40. Full box. Full box. Nej, det var ikke mig, der dræbte dig. No. Men ja, så vinder du. That's nice. Er du i gold 3, 26? Jamen, bare lige derude. Som I kan se, jeg tænker, vi går efter at slå min ven her. Så vi skal bare op i platinum, så chiller vi. For helvede, altså. Fuck mit aim derude på månen, mand. Jeg har jo solgt mit aim på DBA. Så. Nej, det har jeg. Jeg har solgt mit aim på DBA. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal have noget andet build material.
Nej, det er ved at pushe ud en lille... Cracked! Jeg skulle reload. GG. Au, for satan. Jeg ved ikke, hvornår den her video bliver uploadet, men når jeg ikke selv egentlig først, når den bliver uploadet. Bare lige min kat. Ej, det er det godt nok ikke. Jeg skal fandme ikke i klatrepark. Du har bare ikke snakket. Au. Nå. Jeg lærer ikke lige nu. Hold ikke på. Mig glat. Ej, jeg bliver jo lavet om til kebabsauce. Fuldstændig krakeleret. Om den lille fucking abe. Lige 2 aber i streg der. Det kan også lidt. Jeg tror sgu da også en abe. Det er i hvert fald lige så irriterende som en nogle gange. Hold ikke på. Ej, der landede en lille sovs på mig. Seriøst. Nej, jeg sovser der nu. Okay. Shit. Jeg er død. Nedtur. Hold ikke på. Fuck, no way, der er en af mine venner. No way, der er en af mine venner, der vil spille nu. Jeg er lige i gang med at lave en fucking video. No way, han lige har skrevet, hvad han har skrevet til mig. Ej, det har han bare ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg brænder en dag. Lige nu. Beamed. Et fucking liv. Skidt på. Blood. De tried to no-scope me. Okay, altså, jeg er sådan. This bro is floating in the air. Ej, nej. Jeg har solgt mit aim på DBA. I hvert fald den gode slags af det. Nej, crack 66 i luften. Beamed. Okay, mit aim er ikke helt solgt på DBA endnu. Det er i hvert fald ikke blevet købt endnu. Men det er sat til selv. Har skidt på. Altså, jeg har altså. Ej, lad nu please bare, altså. No! Hvor er du? Hej. Jeg kommer bagfra, fuldstændig krakeleret. Åh, 90's. 142 på en eller anden lille mile. 42 ud, 70 stod. Hold ikke på. Og jeg er fuldstændig laser der om til sovs. 2 døde. 3 døde. Nej, det har jeg virkelig ikke. Det er stadig tilbage. 5 døde. Jeg er nødt til at få 5. Nej, hvor skal jeg til at købe mit aim igen på DBA, man. 27 hvid. Altså, jeg ved ikke, jeg derude, om I godt kan se, at mit aim det er helt solgt. Tag dig lige sammen her, fætter. Tag dig lige sammen, fætter B'er. Altså. Hej, fætter. Nej, nu kommer der en fætter B'er. Begge sider. Ja, jamen, det kan vi jo. Det er jo det, vi godt kan lide, hva'? Ej, hvordan er ham der med kronen så lort? Hold ikke på! Ej, jeg bliver fuldstændig aimbottet af alle.
The most important thing is shockwave up and hit him. Og jeg ramte ham. Sygt. Nej, var mit aim blevet fuldstændig solgt på det? Ej, jeg havde en ven timer. Det er sgu da lige meget, hvor mange du timer sammen med. Hvorfor er en LMG blevet om til en sniper nærmest? Det er sådan en, der bare tjekker, og så skader den sygt meget. Hej, hvad laver du inde i min boks? Har jeg stadig også kill? Siger det ikke er smart, at jeg kommer til at nakke jer nu. En død. 2 død. Og der kommer simpelthen også en tredje little Timmy. Ja, med spil. Og 3, 4, 7 døde. Hvor fanden er det? Og 66. Og ja, okay, det er faktisk også rimelig blære over, hvad er det? Jeg er ude så i det der beam. Shit, jeg beamer ind i luften til 200 der. Fuck ham der, han blev 200 år gammel på 0,5. Ej, sorry, tag det lige sammen. Coned. Boxed. 180. Jeg tænker bare, vi laver en 15 minutter lang video eller sådan noget, så slutter vi af, og så ja. Hej. Fuck ham der, han er jo idiot. Der står bare en lille lort. Jeg er på månen, ikke? Det er der, hvor jeg er. Hello, bozo. Nå, okay, bro. Hello, bozo. Say hello to my little friend. Nå, okay, bro. Nej. Okay, er I klar, guys? Jeg tager hans fucking væg. Jamen, han prøver lige at lave Michael Jackson på mig. Ja, hvad ham? Jeg er en lille Michael Jackson version 2.0. Altså, kom nu op ned for din lille rottested. Altså, du bor inde i en rottefælde. Ej. Ham deres hus, ikke? Det er en rottefælde. Åh, for satan! Nej. Min shotgun, den skal reload. Jeg har 1. Jeg har 0. Hvor er det der vigtigt? At jeg faktisk får dig? Beamet 300. Ham derovre, han er one fucking tap. Kom her, bror, man. Hvad er det sidste ord? Inden at jeg sænker mit aim på DBA igen. Nej, han aimballer ham der. What the fuck? Du er rigtig dårlig. Jeg bliver beamet bagfra. Full box. Jeg har da ellers smuttet. Ses. Nej, du rykker derovre. Hey. Der er også folk derovre. Det der var sygt. Det der var faktisk rimelig sygt. Ja, okay, tillykke. Altså, hvor er ham der, altså? Lille brummebas. Au, for satan. Full box. Nej, hvor ham er lort. Men til gengæld er hans aim ikke solgt på DBA, ligesom mit er. Nej, mit aim, det er jo på DBA. Lige nu, man. Jeg fuldstændig laver sovs på DBA. Og jeg tror bare, jeg vil takke af fra nu. Like og subscribe, hvis I vil se mere Fortnite i fremtiden. Og det er det også.